Hvad siger I, vi skal spille noget Minecraft singleplayer? Jeg hedder Grisen.dk, og det vil jeg lige ved med at gøre. Grisens verden. Jeg er ny på YouTube, og det har jeg ikke prøvet før. Og jeg håber, at nogen vil se de videoer, jeg laver. Så i hvert fald... Jeg tror, det skal være hardcore, faktisk. Hardcore verden. Hardcore, ja. Så det skal vi spille. Kristens hardcore verden, det kalder vi den. Og nej, det kan man ikke, nej. Ikke en hardcore. Create a new world. Så skal vi se, hvad vi får. Ja, jeg vil gerne tale om, at jeg startede en ny kanal, fordi jeg synes, jeg har set en masse YouTube. En masse dansk og lidt engelsk YouTube. Og det er rigtig fedt. Jeg tror også, det er fedt for dem. Der er mange, der siger, at det er fedt at lave YouTube. Så nu prøver jeg altså. Jeg håber, det går godt. Loading world building Taiwan. Jeg håber, jeg ikke kan høre noget baggrund, det er fordi, at jeg optager her. Klokken 2:30 næsten. Ej, undskyld, jeg pillede med min mikrofon. Nej, fuck. Jeg skal lige lukke en dør, og så genererer verden lige, så jeg tager lige mit headset af. Nå, nu kommer den. Hvad? Lukkede Minecraft lige ned. Hvorfor gør den det? Hvad? Jeg lukker lige døren der. Jeg er igen, hvorfor lukkede Minecraft ned? Det forstår jeg ikke. Hvis I vidste, så er det lige en lille baggrund. Han falder ned, og det er bare lidt, jeg lige har siddet og lavet, og det bare mega. Det tog mega lang tid at lave den her meget lange bakke. What's your name? Play. Jeg forstår ikke helt, hvorfor at mit Minecraft er lukket ned. Det var lidt mærkeligt. Jeg forstår det ikke. Det er ikke sket før. Men jeg har heller ikke spillet hardcore før. Måske er det, der driller. Ja, men det her det blev også optaget lige et par dage efter jul. Måske er nisserne bare kommet lidt sent hjem. Måske kunne det være derfor. Det ville ikke være så godt. Building så. Ej, nu skal den ikke. Nu må den helst ikke lige. Undskyld. Nu må den helst ikke lige. Gå ud igen. Så bliver jeg lidt sur. Det går ikke her. Jeg kan ikke bare have den lade ved med at gå ud i vores hardcore verden. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Nej, kom nu. Kom nu. Ja. Fuck. Nej, jeg falder. Nej. Shit. Lige det kommer online. Skype, det er en pæn lille verden. Men når man spiller hardcore, så skal man jo godt nok sørge for ikke at dø. Det vi skal have i starten. Vi skal have et eller andet sted, hvor vi kan sove, så det ikke bliver nat. Hvis det bliver nat, så er man rimelig fucked den allerførste nat i hardcore. Ellers kan man i hvert fald have nogle gode tools. Masse mad, men tror jeg ikke, jeg får. Sticks. Crafting table. Oh, no.
skal vi have et pickaxe. En wood pickaxe. Lige den her med. Ned og mine. Altså, vi skal jo ikke ned og mine. Vi skal bare lige have lidt sten. Lidt farligt. Jeg håber, den stopper igen. Please stop. Stop. Nå, men der er ikke nogen... undskyld. Der er ikke nogen mobs, så jeg miner bare lige lidt her. Mine. Ja, undskyld, hvis jeg er lidt stille, eller hvis jeg snakker for meget. Men ja, jeg har ikke rigtig lige noget at sige. Sten. Jeg vil lige 2 stone pickaxes. Så skal vi 1 og 2. Og den gider vi ikke have mere. Så skal vi se, de skal derhen. Så skal vi have en stenøkse. Sådan. Og en stensværd. Vi kan også lige få en stenskovl. 4. Så nu har vi lige de tools, vi kan bruge til at gå lidt længere ned. Og jeg lægger lidt. Hvor mange FPS har jeg? Kun... shit, FPS drop. Ja. Ej, jeg er meget FPS drop lige nu. Jeg ved ikke hvorfor. Enderman. Jeg gider ikke kigge på dig. Helt hyggelig musik, jeg vil gå ud. Her er en mere. Det kan ikke hærke min økse. Gris, de er heller ikke så kloge. Jeg er en gris. Det er jeg. Så har vi snart noget jern. Jeg synes, vi er rimelig heldige med det her jern. Og ingen mobs. Dejligt, der ikke er nogen. Hey, hvad spiller jeg på? Fart! Nå, fuck, jeg troede godt, man kunne lave det om. Ej, jeg vil hellere spille på normal. Plejer. Shit. Nå. Hey, jeg er ikke god. Lava. Det gider jeg ikke. Mad. Jeg skulle ikke være kannibal. Jeg skal ikke spise grise. Mad. Kom vi teamkylling, Gus. Det nej, det var rimelig fail, det der. Kom sådan her. Og så var jeg ikke. Hvad er det, jeg sætter? Er det en village? Eller hvad er det? Nej, det er ikke noget. Det er ingenting. Vi skal også lave noget der, så kan vi lave en farm. Kan ikke rigtig. Dem her, det er noget. Det er godt, vi kan lave pile, hvis vi fik flint, men vi har jo ikke flint og jeg har ikke engang en bue, så det kan jeg ikke bruge den skid. Jeg tror heller ikke, jeg skal bruge det der jord. Men jeg skal faktisk bruge noget mere træ. Jeg ved ikke, hvad det blandt andet. Okay, det er lidt mere end halvvejs lige. Det er lige morgen. Nu skal jeg lige have lavet en ovn. Fuck, det er ikke nok sten til. Jo, det var da også bare dumt. Det var dumt. Så må jeg gå sult i seng. Ej, gris, de gør mudret og mere i seng. De er så tykkefed. Men jeg er jo så tykkefed. Ja, jeg er i hvert fald ikke så tynd. Ja, jeg er meget normal. Meget normal gris, se. Ingen ud, eller ingen ind. Det er fint. Jeg har ingen muskler for mine arme, de er kun 3 brede. Det er jeg ikke. Jeg er ikke så stærk. Jeg tror jeg lige vil lave det hele om til det her. Og så miner vi lige
Eller hakker. Lidt mere ved at åbne vejen. Hvor dumt af mig en træer med en pickaxe. Nå, men mine er sten med en økse, men mine er træer med en pickaxe. Shit, det går lige hurtigt. Det var helt åndssvagt. Eller jeg tror bare, det går lige så hurtigt som en hånd, men det går pænt hurtigt. Love mig. Det er her. Jeg ved ikke, hvornår vi skal sige farvel. Det skal vi gøre lige lidt. Lige et stykke tid. Jeg kunne filme der omkring 10 minutter, tror jeg. Det er fint nok. Æble. Kom til mig. Hvorfor dør du ikke af det der? Hvorfor døde den ikke? Det var slag med et stensværd. Det forstår jeg ikke. Jeg troede, at kyllinger døde af stensværd. Hvad med dig? Dør du af et stensværd? Ikke. Det får lov at ligge, så kommer der en ny lille kylling. Nej, det despawner sikkert. Flyv. Kommer der en kylling? Det gjorde der ikke. Jeg mener godt, hvis man lader sådan et æg ligge, så kan der godt, der kan spawne en kylling ud af det. Eller også, så skal man bare bruge den, men jeg tror godt, man kan lade æggene ligge. Men jeg ved ikke. Det ved jeg ikke. Boom, bada boom. Vi skal også lave et hus. Det er det næste, vi gør. Hus det. Eller ammunition. Vi skal også lige have en ovn. Vi skal også lige bygge. Altså, det er ikke sådan et stort hus, vi får bygge. Vi vil bare lige bygge sådan en lille bitte skur. Fordi jeg kan. Undskyld. Jeg sidder bare og synger. Jeg synger på hjernen. Det er fordi, at da det havde jul, så fik jeg noget musik, og der har jeg bare så jeg har hørt lidt. Er der slet ikke lige noget sten et sted? Ej, jeg kan ikke stoppe. Det er helt vanvittigt. Clay. Nej, det gider jeg ikke. Det lakker. 4 sten mere. 1, 2, 3, 4. Lige. Kom her. Du lige få lavet og sådan ovne. Seriøst. Men det næste vi skal bruge, det er bare noget for Ej, hvorfor kan jeg ikke stoppe? Det var helt utroligt. Kan jeg ikke stoppe? Kan jeg ikke stoppe? Nej. I will never stop. Jeg kan kaste lige det fjer, som jeg hele tiden gør. 2 æg. 3 æg. Du er godt nok. Du er godt nok lidt gravid kylling. Man kan lige kaste 4 æg. Shit. Du har været lidt godt nok været meget gravid. Land på mig. Nå, det fik. Halvdelen blev babyer. Fedt. Jeg skal altid godt lige have lidt unger. Vi kan også få lavet en farm, så vi kan gå og bryde den. Fuck. Ej, det er fordi jeg tror lige jeg kunne. Okay, jeg får minimum en. Godt. Nej, det var nederen. Spis mit æble. Det går faktisk ret. Solnedgang. Nu skal vi have bygget et lille bitte hus. Nederen. Hvorfor gør jeg det der?
Det var da irriterende, at jeg gjorde det. Ramte den forkerte blok. Kom nu. Hvorfor styrer jeg sådan? Ej, du taler sådan spasser. Det er fuldstændig ud over igen. Hej igen, jeg slukkede lige min mikrofon fra. Det var lidt irriterende, min mor hun lige kom ind på mit værelse. Og ja, jeg er ikke flyttet hjemmefra. Det kunne være fedt. Ej. Jeg er en rigtig lille morstreng. Ej. Det er for... Nej. Hørte jeg lidt skelet? Hørte I også det? Hørte I også det der skelet? Det er lidt dårligt usikker til glas dernede. Hej zombie. Det er mig, der bor her. Tag skrid. Du er ikke inviteret til fest. Først i munterfest. Zombie, der er altså ikke fest for helvede. Dø. Monster Hunter. Kræftet med ringe mig. Det blev nakket af det blev slået af en zombie. Mor, han driller mig. Mor. Nu er jeg beskidt. det er algrisen. Men der kan jeg faktisk lige indhegne. Det kan også lidt sige et eller andet sted. Nå nej, den gad jeg ikke samle op. Der var den. Jeg troede lige, der stod en zombie. Det var bare noget vand og så grøn. Fordi græs. Ja. Det er lidt flikkeren. Og jeg tror, I hørte min mor, hun lige kom ind. Men I skyndte mig. Snart jeg opdagede det. Og lige så mit mikrofon på lydløs. Men I så da, hvad jeg gjorde. Eller hvad jeg lavede. Kan man gøre det der? Kan jeg gå ud af så? Okay, det var bare lidt fail. Skeleton. Den gider jeg ikke lege med. Udenfor sætter en dør og går ind og luk. Dobbelt dør. Ja. Og ja. Nej. Det kunne være fedt at have sådan en dør. Nej. Det er grimt. Hvis kun er en dør. Det er så dumt at have 2 døre. I det sted. Just. Så den kan vi lige få lavet. Og sælge her. Lige lavet tag. Så skal vi nok have lavet hovedet og den her bagefter. Kylling! Det er et grisehus. Et kyllinghus. Kyllinghus, de er ikke opfundet nu. Det ville også være for dårligt at hedde Kyllingen.dk. Kylling.dk. Altså Kylling.dk. Elsker din video Kylling.dk. Kylling.dk. Ej. Nu stak hans ven af, eller hvad der er. Jeg kan ikke lide det der zombie lyd. De skræmmer mig helt. Nå, ej, shit. Pis. Dø.
Ind med sig. Oh shit. Oh shit. Jeg er rimelig bange af en eller anden grund. Jeg skal have noget af det der sand, men så plukker vi lige der. Så skal vi sætte ruder. Der jeg ikke har sat 3, der skal sætte ruder. Altså her er det glas panes, og her er det bare sådan noget med glas og glas panes igen. Og så skal der lige jord der. Der skal være glas. Hvis det lige kunne være muligt. Lille. Det var det ikke det. Det var det. Jeg skulle lige få noget lys ind med det der. Og noget af det her. Jeg er fuld liv igen. Det er fedt. Oh shit. Kan vi ikke lige... lægge en masse af det herinde. Jeg skal ikke bruge så meget. Det er ret mange sticks. Men... nej, det var ikke det, jeg ville lave. Sådan en lille... M-hætte. Ja! Den er ret grim. Eller måske skulle jeg lave noget sten. Det ville være pænere. Godt nok ikke lige noget sten. Jeg skal nok have sat alt for det her sat ordentligt. På et eller andet tidspunkt. Sådan der er sådan en hel kasse bare fuld af døre. Nå jo, døre de er begyndt at stikke. Det er helt glemt. Yes. Lige noget lidt jern. Jeg tror faktisk, I har der er dagene og nettene meget længere end i Easy og normal. For jeg synes faktisk, det føles meget længere. Jeg skulle lige gabe. Sådan der. Jeg slår min mikrofon fra. Sådan der. Jeg skulle lige gabe. Det var højt. Eller 2. Det kunne jeg ikke. Jeg kan bare lige gøre sådan her. Så jeg får brugt dem til et eller andet. Ja. det er ikke så tøs. Det ser slet ikke tøs ud. Nej. Slet ikke. Tag lige der. Det er PVC. Hvad skal vi... det er også bare flot. Hvad skal vi så lave med 15 jern? Vi skal... yes! Så vi godt få lavet en pickaxe. Det ville være fornuftigt. Det ville være ret fornuftigt, synes jeg. Da. Bum. Jeg kan også lige få lavet noget af det her. Hvorfor trykkede jeg der? Det ved jeg ikke. Det var lige tab, jeg trykkede. Bum. Vær rolig, grisbassen. Jeg skal nok lige forstå noget her. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sand. Og så skal vi nok bruge noget til. Kræver lidt meget sand til glas panes. Så tror jeg lige, jeg tager en del. Ja, det bliver grimt. Det her bliver bare så grimt. Lige først skal en ovn mere.
Men jeg skulle lige bruge noget af det her stone faktisk. Lige lavet den der fancy hjemhætte. Der. Bum bum. Det kan sgu ses. Det kan ses. Nå, det skal vi dække til. Kan vi ikke bare tage noget der her? Nej, det er en del tid. Det gider jeg ikke til at arbejde med nu, når jeg spiller hardcore. Kan man godt lave det, eller skal det være stone? Det er perfekt. Perfekt. Det er helt også. Hvad skal vi ellers lave? Skal vi ikke lige lave en chest plate? Og et par boots. Det vil være fornuftigt. Jeg skal til at runde af. Vi er med alle sammen. Vi ses. Ha' det godt, og vi ses.